Et nederlandsk derby folder sig ud i Floridas trykkende hede, Belgien, Holland. Og Philippe Albert, og der er den der. Og Schmidt tager bolden, og så er han hurtig. Overmars har Bergkamp med ind på midten. Skal have den der, og endnu en gang. Få det om lige nøjagtigt fingerspidserne på, og belgerne. Ja, de fører stadigvæk. Overmars, og han krøller den op for overlæggeren, og så Bergkamp med returen.